Velkommen til Krydsfeltet, hvor modpoler mødes. I dag skal vi tale om landbruget. Jeg hedder Sina. Jeg har været veganer i knap 10 år. Bag kameraet sidder Jens og styrer produktionen og sørger for, at det ikke stikker helt af. Og overfor mig der sidder Niels Blem Sørensen. Han er griseproducent og sender 20.000 svin til slagtning hvert år. Du har været så venlig at invitere os hjem på din gård, og vi sidder nu og optager i dit køkken. I dag der skal vi dele vores synspunkter på nutidens landbrug, vores visioner for fremtidens, og forsøge at blive klogere på hinandens verdensbilleder. Hvor er vi enige? Hvor er vi uenige? Det bliver en ærlig og ufiltreret samtale, hvor vi gerne må udfordre og være nysgerrige på hinanden. Det er ofte i uenigheden, at de interessante ting findes, så det skal vi forhåbentlig også dykke ned i, uden at vi bliver uvenner. Og vi snakkede lige inden vi startede, Niels, at vi har faktisk én ting til fælles. Og det er, at vi begge to føler en hets mod os fra samfundet. Jeg som veganer, fordi jeg siger, at dyr ikke skal udnyttes. Og du som griseproducent, fordi samfundet siger, at du mishandler dyr, forurener miljøet og koster staten penge. Og det skal samtalen gå på i dag. Så velkommen til, Niels. Jo, tak. Jeg vil starte med at spørge, hvorfor er du griseproducent? Jamen, hvorfor er det? Fordi jeg er født og opvokset på landet, og mine forældre var landmænd også. Først med køer og så med grise. Og så har jeg taget en landmandsuddannelse, og så har jeg arbejdet mig ind. Det her, det var ikke et fødehjem eller noget. Det er noget, jeg har købt i fri handel. Så det er noget, jeg har, hvad kan man sige, mere eller mindre arbejdet mig til. Så jeg har altid været sådan interesseret i landbrug, og så kan jeg godt lide, at tingene vokser og gror, og der er en griseproduktion, det er en meget, hvad kan man sige, hurtig produktion, og det at dyrke markerne og sådan noget, det synes jeg også bare har altid været spændende, altså vinter og forår og sommer og høst og efterår, det synes jeg bare er nogle dejlige ting på landet, altså det har man jo ikke det har man nok ikke så stor fornemmelse for, når man bor i en by, men det har jeg. Det er sådan mit DNA, jeg elsker at se tingene gro, så det er nok også måske derfor dyrene er her. Ja, okay. Og så er der så sket en del siden at du voksede op på gården med din familie, der var nogle, du siger, der var nogle kvæg. Men altså hele strukturudviklingen har jo gået voldsomt stærkt i landbruget, altså, og det er nok også derfor, man måske fra jeres synspunkt synes, at vi er blevet nogle voldsomt store enheder. Og det tror jeg også, men det er jo den strukturudvikling, der har været i samfundet. Altså i dag, der fylder vi jo ikke ret meget, vi landmænd. Der er ikke så mange tusind tilbage også i forhold til det, der var i tidligere år. Så den strukturudvikling har jo gået voldsomt stærkt, så mit forældres ejendom var bare et lille sted, hvor de lige kunne få det til at rende rundt. Og så er tingene bare gået videre. Hvor mange dyr havde man i den skala så? Dengang, eller hvad? Jamen, dengang var det jo kun mere eller mindre til eget forbrug. Nej, det var det ikke, men der var jo også noget, de skulle sælge for at have fået et indtægt. Ja. Så det var en lille ejendom. Det var kun mine forældre, der passede. De har ingen ansat eller noget. Nej. Så de var jo på 24/7 altid. Så de har ikke haft sådan som jeg, hvor jeg har lidt fri i weekenderne også, og forsøger at lave en normal dagligdag. Ja, for vi snakkede også om det inden, at det er jo faktisk en virksomhed også. Altså, du har ansatte, du har folk, der kommer og arbejder på gården. Ja. For du kan ikke passe det hele selv. Nej, det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke i dag. Kan du måske gøre os lidt klogere på, hvordan en almindelig dag ser ud i dit liv? Hvad har du lavet i dag, for eksempel? Jamen, i dag, der er en helt normal dag. Altså, det er næsten hver dag. Der står jeg op klokken 6, fordi at vi har på produktionsanlægget her, der er cirka 10.000 dyr. Stort og småt, og unge og gamle, altså det hele, det er, vi har hele det, der hedder en full line, altså vi producerer fra fødsel til slagt i hele vores produktionsanlæg, så der er mange dyr i forskellige aldersgrupper. Så en helt normal dag, det er en hel rutine, det er, at vi møder 6:30, og der kommer mine ansatte, 4 ansatte, og så går vi. Det første vi gør, det er lige at kontrollere, at alle dyr har det godt, så alle staldanlæg og alle staldsektioner bliver gået igennem. Fordi når vi ikke lige har været der i løbet af natten, så er det vigtigt for os lige at gå rundt og så tjekke, at der er vand
og der ikke er utæthed, og der er nogen, der løber rundt i det forkerte rum, eller et eller andet. Okay. Så vi har en stor rutine, og så bliver dyrene fodret herefter hele dagen. Ja. Og min primære opgave, det er at holde foder nok i systemet. Vi bruger 130.000 eller 130 tons om ugen, altså jeg ved ikke om det er 10 tons foder om dagen skal der laves, altså der skal rigtig meget foder til i sådan en produktion her. Så jeg kan ikke sove, hvis der ikke er foder ude ved dyrene, og så det er helt vigtigt, at vi får dem tilset med det samme. Så det er en sådan helt basal rutine, og så er det reparation, og det er pasningen af dyrene, og de fuldtidsansatte passer dyrene hver dag og går dem igennem og strøger dem og giver dem vand og medicinerer dem. Det kan jo være vacciner, de skal have, eller det kan være dyr, der er i behandling. Altså så det er jo helt normale rutiner for os at gå dyrene igennem hver dag. Og du har altid grise i forskellige stadier af deres liv? Altså det er min produktionsenhed. Den kan andre, de har jo indtil 30 kilo, eller de vokser jo helt til 120 kilo, før de bliver sendt på slagteriet. Okay. Så vi har helt fra nyfødte til slagt. Okay. Ja, for jeg vil gerne lige holde os på lidt det strukturelle omkring landbruget først, og så kan vi komme over, og så vil jeg rigtig gerne snakke om dyrene. Men jeg kan måske spørge dig, er du bekymret for landbrugets fremtid? Ja, lige i det sidste halvår her, der har jeg været bekymret. Ja. Lige nu her, men nu kommer I også lige på grund af et folketingsvalg, så den politiske dagsorden, der er i dag, så er jeg bekymret. Det har jeg ikke haft. Jeg har ikke haft så ondt i maven i mange år, som jeg har nu. Ja. Fordi jeg synes, der er en hets og en... jeg tror ikke rigtig, vi forstår hinanden. Altså yderfløjene forstår ikke rigtig hinanden. Og så synes jeg, at jeg er blevet angrebet på alt, hvad der rører sig. Om det er Vejle Fjord, eller Kolding Fjord, eller det er grundvand, eller det er pesticider, eller det er dyrevelfærd. Det er alt sådan noget, som jeg synes, jeg bruger alt min formåen til at gøre godt. Den er bare blevet kritiseret fra alle fonder lige. Så jeg synes ikke, det er rart lige nu. Nej. Og derfor så er jeg bekymret for fremtiden. Fordi der mangler en forståelse? Ja, altså jeg forstår heller ikke, at vi har jo ikke gjort noget ulovligt. Vi har jo fyldt lovgivningen, som den har været. Ja. Og de pesticider, hvis det var det, man skulle snakke om, eller vores medicinforbrug i stalden. Altså vi er så kontrolleret og reguleret i dag. Og det er jo alle sammen godkendte midler. Det er jo ikke noget, vi går og strøger rundt om os, som om, at det er virkelig noget, vi har kontrol på. Ja. Og skal beskrive også, så der er en høj fødevaresikkerhed for det, der bliver leveret i butikkerne. Ja. Altså der er jo to ting i det, ikke? Der er den strukturelle, vi kan snakke om, sådan, hvad siger lovgivningen egentlig, og sådan, er det nok bare at leve op til minimumskravene, og så er der en anden del af det, der er sådan, er det egentlig alle, der lever op til det, ikke? Noget sådan rapporter, der viser, at det er 70%, der gør det, og 30% egentlig har ulovlige. Ja, de der tal kender jeg ikke, men altså, det kan det godt være, at der er nogen, der ikke lever op til dem. Og de har jo så et problem. Jo. Jeg kan jo kun svare for mig selv nu her, men alting kan forbedres, og det kan man også i andre industrier. Altså, det er nok lidt det der med, at vi har med dyr at gøre. Altså, det er nok måske jeres lidt holdning, at hvad er det, hvordan skal et produktionsdyr have det? Og det kan da godt være, at vi ikke har gjort det godt nok. Det vil jeg ikke benægte, men altså det er jo... Jeg ved bare, at jeg har helt ro i maven med det, vi går og laver. Men det er jo forhåbentlig det, at vi kan blive klogere på hinanden og få lidt forståelse for hinanden i dag. Fordi altså, på samme måde, så kan jeg jo sige, at jeg er også bekymret. Fordi når jeg kigger ud på landbruget og ser, at vi har 60% af Danmarks landareal, der er landbrugsareal. 80% af det bruger vi bare til at lave foder til dyrene. Og det har jo enorme konsekvenser for klimaet. Du ved, hvor meget kvælstof, der bliver udledt, og vi har 0 ud af de 109 fjorde, vi har, der er i god økologisk tilstand. 0 ud af 986 søer, der er i god økologisk tilstand. Du ved, vi har også bare, måske hvis man kigger på sådan forretning i svineproduktionen, ikke? Sådan, er det egentlig en god ting at gøre for Danmark, altså hvis vi ødelægger vores miljø på den måde, og vi faktisk ikke tjener penge på det,
Hvor har du den viden, at vi ikke tjener penge på det? Det kan vi jo snakke om. Altså, det kan sagtens dykke ned i. Det er i hvert fald, nu deler jeg i hvert fald lige bekymringerne. Ja. Og så samtidig med, at vi så 40 millioner grise, som så fødes hvert år, 30 millioner, der bliver sendt til slagtning, og du ved, en fjerdedel af dem, der ikke engang når dertil. Ikke? Det er jo nogle af de ting, der bekymrer mig, hvor jeg så samtidig kan se, at hvis vi kigger på et alternativt samfund, altså hvordan ønsker vi egentlig, det skulle se ud? Det vil jeg måske starte med at høre dig. Hvis du nu kigger 10-15 år frem i tiden, 2040, hvordan ønsker du egentlig, at landbruget ser ud? Ja, det tror jeg ikke, jeg kan styre, men jeg kan jo bare se på den strukturudvikling, der har været. Ja. Så skal vi jo et andet sted hen, end den vi er nu, tror jeg. Altså det kan jeg jo godt se. Altså, hvis man skal være lidt bagklog, så kunne man jo godt have ønsket, at vi var et sted som Sverige, for eksempel, eller hvor de har givet dem lidt flere kvadratmeter per dyr. Og, ja, men det er sådan nogle basale ting, som ikke har været helt... Der har også manglet, nu har jeg lige bygget en stald for et år siden, der manglede simpelthen en lovgivning fra dansk side om, hvad størrelsesareal det er løsgående farestier, eller hvor solen kan gå frit ved fødsel. Det er noget af det, jeg har bygget. Men der var jeg nødt til at forholde mig til en tysk lovgivning. Okay. Fordi den danske regelsæt var bare ikke på plads. Nej. Så derfor så kiggede jeg til Tyskland, hvad var regelsættet var dernede, for ligesom at prøve at sammenligne mig med noget, eller at gøre et eller andet, som jeg synes var rigtigt. Men jeg synes godt, der kan være en produktion af 30 millioner grise i Danmark. Okay. Men jeg har for eksempel selv taget stilling til, at jeg ønskede ikke at være en eksportør af grise. Jeg ønskede at skabe værdiskabelsen i Danmark, altså at lave slagtegrisen her. Sådan at Danish Crown aftager mine grise, men at de blev her i Danmark, og jeg værdiskaber i Danmark, så jeg også skaber nogle arbejdspladser. Så for mig synes jeg godt, man kan have et aktivt landbrug i samarbejde med resten af samfundet. Men det kan godt være, at volumen er blevet lidt for stor. Men jeg valgte selv at sige til mig selv, da jeg byggede i 17-18, at jeg vil producere grisene i Danmark. Jeg vil ikke eksportere dem ud af landet, for okay. jeg synes ikke, det gavner mig, eller gavner landbruget, at vi er eksportør af levende grise, når vi ligesom kunne have håndteret dem herhjemme. Det er sådan en værdisæt for mig, fordi jeg synes, jeg skal værdiskabe. Hvis jeg skal fylde mig, så skal jeg også værdiskabe herhjemme. Altså, der er der i hvert fald et punkt, vi er enige om det. Fordi hvis du spørger mig, hvordan jeg tænker, du skal se ud i 2040, ja. Så du ved, tilbage på de her kæmpe arealer, der bliver brugt på at producere grisene. Hvis vi producerede en del færre, ja. Og der tænker jeg, hvis vi nu bare producerede til det, danskerne kunne spise. Ideelt set, så ville jeg jo have, at folk ikke spiste kød. Ja. Men det kommer der ikke udenom. Men det er jo ikke op til mig at styre det, hvad danskerne gør. Men i det mindste, så synes jeg, at det skal være danskerne, der bestemmer, hvor mange grise vi producerer. Så at vi altså 9 ud af 10 grise, der bliver sendt ud af Danmark, hvis vi bare kunne producere de 10% af det i Danmark til danskerne, så har vi også en bedre føling med, hvis danskerne spiser mere, skal det produceres mindre. Hvis vi gerne vil spise mindre, så kan vi producere færre gris. Ja. Men det betyder så også, at vi så får enorme mængder landareal tilbage. Men hvordan vil du afvikle det her landbrug her, for eksempel? Hvis nu det var mig, der skulle lukke her om 10-20 år, hvordan vil du gøre det på en retfærdig måde? Og det er jo kernen i spørgsmålet. Er det mig, der skal tage det store hug? Altså, jeg har stor gæld i banken. Det er ikke noget, der kommer af sig selv, det her. Nej, men det er jo kernen i spørgsmålet, ikke? Altså, hvis vi skal en anden vej, hvordan skal det så gøres? Og det vil jeg rigtig gerne komme til. Det synes jeg, vi skal sætte til sidst. Fordi først og fremmest så er det, om vi overhovedet er enige om retningen. Og hvis vi kan blive enige om det, så er det, hvordan vi kommer derhen. Men det er i hvert fald sådan, jeg ser, at landbruget godt kunne se ud. Fordi hvis vi kan, alle de enorme mængder landareal, som vi så kan bruge til at lave urørt skov, eller lave vådområder til at trække CO2 ned fra atmosfæren, og få fisket tilbage i havet, fordi vi ikke har så meget kvælstof, der bliver udvasket. Tror du kun, det er et dansk problem, vi har kvælstof i indre fjorde, for eksempel? Nej, det tænker jeg alle steder, hvor der bliver produceret i samme. Hvad med spildevand, for eksempel? Hvorfor nævner du ikke spildevand? Hvorfor har kommunerne ikke styr på deres spildevandudledninger? Jeg tænker, at jeg vil rigtig gerne nævne spildevand, men så skal jeg nævne udvaskningen 10 gange så meget, fordi det er jo sådan, det er. Altså 90%
af kvælstofudvaskning. Jamen, det er jo der, vi er uenige. Det er vi uenige om også. Ja, det er der, vi bliver uenige, fordi hvorfor er det, vores spildevand bliver udledt på den måde? Overløb for spildevandsanlæg, det er jo helt generelt, det må kommunerne jo i tide og utide. Hvor hvis jeg udleder mere fra min gyldetanke heromme, så bliver jeg politianmeldt lige med det samme. Men det er jo et spørgsmål om volumen. Altså Jamen, det er jo millioner af kubikmeter spildevand, der bliver udledt hele tiden. Ja, præcis. Det er sgu da fuld af kvælstof, det er alt sammen. 100%. Og PFAS og medicinrester, og hvad you can name it. Der bliver jo kun sorteret kondomer fra. Resten, det bliver jo pumpet ud i indre fjorde. Jeg synes ikke, det er retfærdigt. Enig, okay, vi kan godt blive enige om, at spildevandsanlæg skal gøre det bedre. Fordi de udleder nogle procenter til fjordene også. Men, det er meget mere, end du regner med. Okay, vi kan lige sætte en faktaboks op på videoen her. Men hvis man sammenligner sådan, hvad der kommer fra landbrugets side, så er det sådan noget med 90% af det ikke naturlige kvælstoftilslutning til fjordene, der kommer fra landbruget. Og hvis ja, men det kan vi nok ikke blive enige om. Okay. Men, Jeg ville ønske, jeg havde printet cirkeldiagrammet ud til dig. Men det er i hvert fald Miljøministeriets tal. Altså, i princippet så er det 70% af det, der kommer fra landbruget. 22% er der en naturlig cyklus af kvælstofudledning, og så er der nogle sidste procenter, der kommer fra spildevandsanlæg. Det er de tal, jeg arbejder ud fra. Så hvis man tager de naturlige cyklus væk ud af ligningen, så er det jo 90% af det, der kommer fra landbruget. Så spildevand kan vi sagtens tale om, men så skal vi snakke om landbruget 10 gange så meget. Og det er egentlig de problemer, jeg ser. At hvis vi havde en meget mindre produktion, så ville vi kunne få liv tilbage på i det danske land. Når vi kørte igennem fra Odense til Kolding, så er det jo marker, man ser på hele vejen. Jeg vil ønske, at der var mere natur, og der var mere hvad er natur for dig? Jamen, det vil være vild natur. Altså urørt natur. Urørt natur, er det godt for miljøet? Ja, det at der er biodiversitet, og skal det ikke være skov, eller skal det bare gro hen i tisler og bregner, og hvad der ellers skal gro? Hvad er natur for dig? Jamen, det er jo, vi bor jo i et kulturlandskab, altså vi har jo brugt den jord, der har været til rådighed, så generationer har jo opdyrket marken, og vi skulle måske ikke have bremset op for 100 år siden, hvor man drænede al landbrugsjord. Men lige nu, der bor vi jo i et kulturlandskab, og tro, man kan føre det tilbage igen, og få den samme miljøtilstand, som for 100 år siden. Det er naivt at tro, med så stor befolkningstæthed, som der er. Det kommer I ikke tilbage til. Befolkningstæthed? Ja, fordi vi bor en 6 jamen, millioner der bor mange, mennesker. det er jo ikke kun Danmark, men i hele verden jo. Altså, vi er jo snart 10 milliarder mennesker på jorden. Ja. Der skal jo være plads til alle jo. Og igen, der er vi 100% enige. Og jeg tror, mit største problem, det er, at der er 80 milliarder landbrugsdyr på jorden. Hvordan skal vi... Jamen, skal vi ikke brødføde nogen? Brødføde? Ja, altså den generelle... befolkning? Eller ja, altså hvordan skal de brødfødes i fremtiden? Hvis vi bare lukker ned, hvis alle gør ligesom vi gør i Danmark, og synes, at vi skal tilbageføre det tilbage til det, der var engang. Hvor skal vi brødføde os selv så? Hvordan skal vi gøre det så? Jamen, altså, hvordan har vi mad nok til dyrene i dag? Ja, jamen det er rigtigt. Men så skal vi bruge korn alle sammen, så skal vi lade være med men det er jo også det, du argumenterer for. Jeg tænker ikke, at vi alle sammen skal sidde og spise korn, men jeg tænker, der er et rigt liv af plantebaseret mad, som man kan lave i alle... Jamen det er jo et argument i sig selv jo, så... Ja, det er jo nok det, jeg vil sige, altså fordi at jorden har kapacitet til 10 milliarder mennesker, er jo imponerende nok, at man skal gøre det effektivt. Ja. Men vi har også lagt 80 milliarder landbrugsdyr oveni, som spiser meget mere, end vi gør. Og altså, det er jo ikke et effektivt system, at vi gror så meget foder til dyr, som så bliver til... Det kan være en holdning, og det er... Jeg tror bare ikke, at alle bare vil nøjes med at være plantebaseret. Nå, men hvis man snakker, hvis du spørger i forhold til sådan, hvordan skal vi egentlig brødføde verden, og vi snakker fra sådan et klimaperspektiv, ikke sådan, hvad er egentlig bæredygtigt at spise? Ja. Så hvis man kigger på Eat Lancet-rapporten, så siger de, at det er 14 gram kød, man kan spise om dagen, for at det er bæredygtigt. Okay. Og hvis man kigger på Klimarådets rapport, så siger de, at hvis man tager højde for den netto-import, der er af protein fra udlandet, for at kunne fodre vores danske dyr, så producerer vi faktisk mad til minus 7 millioner mennesker i Danmark.
Så det rigtige spørgsmål er jo faktisk den anden vej, sådan, hvordan skal vi egentlig brødføde verden, når vi egentlig Jeg tager... kan godt høre, du er godt inde i tallene, så du har undersøgt, hvad der er rigtigt og forkert. Ja, Men, jeg har da læst op på lektien, ja. Jamen, det skal jeg ikke modargumentere dig på, men altså, jeg tror stadigvæk, der vil være et stort brug for animalsk protein til den generelle menneskehed i verden. Og så kan det godt være, at vi producerer jo til 23 millioner altså mennesker ud over den danske befolkning. Så derfor så er der jo mange, der måske også får et godt produkt for os af, men det kan da godt være, at det ikke skal være så stort i fremtiden. Det vil jeg ikke modargumentere. Men jeg tror bare, at lige i den politiske dagsorden, så kan jeg jo godt høre, at jeg ikke skal være her mere. Sådan har men det er sådan, vi føler det jo. Ja, og sådan har jeg det jo slet ikke, vil jeg i hvert fald sige. Altså, nej. Det er jo dig, der både sidder med, altså det er jo dig, der sidder med jorden, og det er jo dig, der sidder med løsningen også. Altså i forhold til, hvordan skal den her jord men jeg synes bare, der er en anden måde at komme dertil. Ja. Altså, fordi for 2 år siden, der var det jo CO2 og metan og alt sådan noget, der var dagsordenen. Nu er det lige pludselig vendt om til, at det er kvælstof og udledning til indre fjorde og pesticider i grundvandet, og jeg skal komme efter dig. Altså, det er lidt svært for os i landbruget at lave en strategi på at udvikle os i en rigtig retning, når vi ikke rigtig ved, hvad dagsordenen er for vores fremtid. Det er jo håbløst at lave strategi lige nu, fordi at hvis politikerne, eller det politiske system, eller hele den danske befolkning ikke vil os, så er det jo en helt anden dagsorden, vi snakker om. Altså Men ser du det virkelig som om, at den danske befolkning ikke vil? Ja. Jeg er lidt bekymret. Jeg er lidt bekymret. Men ser du det mere som om, at det er altså dig som person, eller er det Nej, det er min opgave? Produktion. Det er mit virke som et produktivt landbrug er i dag. Det er det, jeg synes, jeg blev udfordret på. Og det kan da godt være, men vi har jo ikke gjort noget galt. Altså, vi har forholdt os til den lovgivning, der er. Og vi har besøg af dyrlægen hver måned, og vi har ualmindelige kontroller, og vi skal registrere alt muligt i skemaer, og vi laver sprøjtejournaler, og der er et kæmpe stykke arbejde, der ligger bag ved alt det, vi gør. Vi går ikke bare chat. Altså, det er virkelig professionelt drevet i dag. Og det er også derfor, jeg overhovedet dukker op og snakker med dig. Det er jo, jeg tænker jo ikke, at du er et ondskabsfuldt menneske, der prøver at komme frem til enden af verden og ødelægge det danske samfund og kongeriget. Jeg kommer jo faktisk, fordi jeg har respekt for, at du overhovedet inviterer os ind og gerne vil snakke om det her. Og fordi jeg tænker, at det er ofte... Men jeg kan jo godt mærke, at der er et andet syn på, hvordan vi skal udvikle. Jeg siger jo heller ikke, jeg er blankt afviser jo heller ikke, at det kan være, at vi har en lidt for stor produktion. Det aner jeg ikke noget om, men jeg synes alligevel, at vi kommer jo, som jeg prøvede at nævne før også, vi kommer fra et kulturlandskab, hvor stort set alle var en del af stavnsbåndet og alt muligt, hvor alle var en del af landbrugen, og så var det bare nogle mindre enheder, man producerede mere eller mindre til sig selv. Så det er jo den tid, vi kommer fra. Så har der jo været en rivende udvikling fra efter krigen, 2. verdenskrig, hvor kan man sige, at mange af de ting, som den industrialisering, der kom i landbruget, der blev vi fanget lidt i, at vi havde måske ikke helt kontrol på, hvad det var, vi gik og lavede. Så der er sket mange ting. Du kan jo også tage Cheminova i Nordjylland. Altså, der er jo desværre lagt nogle depoter ude i vores natur, som ikke skulle have været der, og bagklog kan man jo altid være, men altså, jeg synes bare, at Danmark er opbygget på et kulturlandskab eller et landbrugssamfund, og nu er vi på vej et andet sted hen. Men at vi ikke skal have en vis form for respekt, det synes jeg er lidt ærgerligt i den politiske dagsorden, der er lige nu. Det er i hvert fald sådan, jeg føler mig totalt angrebet på alt det, der rører sig rundt om dansk landbrug lige nu. Men det er sådan, jeg føler det nu, men det er fordi, det bliver meget privat på mig, eller hvad kan man sige. Ja, jeg synes, det er svært at håndtere, men om vi skal
fuldstændig nedlægge 30 millioners produktion. Det tror jeg ikke bare kommer til at ske over natten. Så skal det være ligesom med minkene, så skal vi aflive det hele. Det bliver nok ikke sådan, nej. Det bliver nok en proces. Og altså, jeg er enig med dig i, at det er et strukturelt problem. Ja. Det er jo ikke den enkelte landmand, der sådan set Vi har jo sådan set fulgt den lovgivning, og den er politisk varetaget. Så hvis der er nogle politikere, der synes, vi skal noget helt andet, så skal der jo noget lovgivning til, og så... Og der håber jeg, at den bedste vej frem, det er en dialog, ikke? Hvor man ligesom mødes på hver side og snakker om, hvad ønsker man egentlig, at fremtiden skal se ud. Og jeg kan kun, du ved, som ung person, kan jeg kun forholde mig til det eksperterne siger, og det rapporterne siger, at du ved, vi bliver flere og flere mennesker. 10 milliarder mennesker snart, ikke? Hvordan skal vi brødføde den befolkning, når vi samtidig har en produktion, der ikke er bæredygtig, og vi producerer så meget foder til så mange dyr, der eksporteres, når vi bare kunne spise noget andet. Altså det er sådan set det handler om, ikke? Hvad er det egentlig, vi spiser? Og det er jo sådan set, det er jo egentlig det, jeg kan forholde mig til. Ja. Så du vil også gerne lige kort snakke om økonomi. Om, er det her egentlig en god forretning for Danmark? Det nævnte jeg før, det udfordrede du. Så det kan jeg måske starte med at spørge dig om. Tænker du, det er en god forretning for Danmark? Det synes jeg, det er. Og hvad tænker du omkring? Nej, men det er jo fordi, at det er jo som det, jeg forklarer. Jeg har 5 ansatte her. Ja. Men jeg har jo også nogle afledte arbejdspladser ud over dem, jeg selv har. Så jeg synes jo, at jeg kan bidrage med noget, hvor jeg skaber noget ved siden af. Så i landbruget og følgevirksomhed ved siden af, der er jo 180.000 mennesker ansat. Sådan groft. Eller det kommer an på, hvordan man registrerer. Det kommer an på, hvordan hvis man tæller alle med, altså dem, der også lige skifter dæk på lastbilen, altså hvis man tager det hele med, så siger du, det er 180. Ja, det er i hvert fald det, jeg får opgivet, ikke? Ja. Det kan være, nogen siger 30.000, nogen siger 15.000. Det er langt flere. Det er langt flere. Ja. Det er langt flere. Og så synes jeg, der er sådan hele den her generelle altså landdistriktpolitik. Altså for mig er det også, jeg holder også mine elektriker i gang, og der er en tømmer, der er sådan nogle afledte ting. Så hvis jeg ikke var her, så var der ikke noget af alt det der, synes jeg. Altså jeg har en servicebil minimum en gang om ugen med alt, hvad der rører sig. Så jeg synes, at vi holder mange ting i gang, og vi er en del af et lokalt samfund også, som ikke kun er negativt. Så hvis man bare fjerner, så tror jeg, så kan det selvfølgelig komme noget andet. Men hvis man lægger det ud til, at man ikke skal bruge produktionsjorden til noget, så tror jeg, så vil der ikke være værdiskabelse på en anden måde. Men så kommer der selvfølgelig nogle andre arbejdspladser. Men jeg ved det ikke. Jeg kan i hvert fald forholde mig til, at Danmark har den laveste beskæftigelse per hektar i Europa. Så i forhold til antallet af arbejdspladser, vi har, så har vi jo fået lavet et system, der er meget industrialiseret. Der er nogle store maskiner, man har faktisk ikke brug for lige så mange hænder længere. Så altså et alternativ kunne jo være, at man lavede mindre bedrifter, hvor man kunne have flere mennesker beskæftiget i arbejdet, og faktisk dyrkede jorden og kom tættere på naturen, og samtidig holde beskæftigelsen i gang. Jeg tænker ikke, at de her folk, som du siger... Er det med de lønninger, vi har i dag? Jamen, prøv her. Og det kan jo sagtens være, at vores tilskud til landbruget skulle tænkes anderledes, end det gør i dag. Men i forhold til de her folk, der bliver holdt i gang, jeg tænker jo ikke, at der lige pludselig er et vakuum, hvis det er, vi siger, at det ikke skal være en griseproduktion, men det skal være en planteproduktion i stedet for, eller det skal være afgrøder til mennesker, eller det skal være forvalte naturen på en helt anden måde, og økoturisme, eller hvordan man ellers skulle entreprenant finde ud af, at jorden skulle bruges. Så det er overhovedet ikke et vakuum, jeg tænker, der skal komme, hvis det var, at der skulle ske noget andet på den her grund eller andre. Nej, men du skal bare have afviklet noget andet, før du kan nå dertil. Altså, og det, hvis det skal være med en kold afregning, at vi skal afvikles. Fordi altså når du ikke... Jeg kan jo ikke bare afvikle det her i løbet af... Jeg har jo sat gæld i det de næste 20-25 år jo. Altså det er jo ikke bare noget, der forsvinder, fordi man... tror jeg. Altså, jeg skal jo også forrente min lån og sådan noget, så jeg er jo ikke bare sådan lige noget, jeg slukker for, og så går det væk af sig selv. Så skal jeg tage gælden med mig ned i graven, jo, så kan jeg måske komme herfra, jo, men altså... Så jeg ved ikke rigtigt, hvordan tænker I, man kommer derhen? Hvordan?
Ja, altså det her, det er jo igen der til det der komplekse spørgsmål, ikke? Sådan, hvem er det egentlig, der skal tage regningen? Det er i sidste ende det handler om, ikke også? Ja. Altså nu går jeg ud fra, at der er en del egenkapital, der er en del gæld, som du siger, ikke også? Men der er også en del aktiver. Så jeg går ikke ud fra, at det er et helt minusregnskab, når man kigger over det overordnet. Men er det mig, der skal bære hele den der? For jeg har jo bare fulgt den lovgivning, der har været, og udnyttet de produktionsmuligheder, jeg har haft. Så jeg synes jo ikke, jeg har gjort noget forkert. Altså det er jo et spørgsmål om, det er jo en forhandling. Det er jo helt sikkert det. Hvis man kommer dertil, hvor man siger, at vi faktisk gerne vil lave noget andet, så er der en forhandling om, hvem skal egentlig tage regningen. Og der kan man jo spørge, altså det kunne være en hvilken som helst anden virksomhed, hvor man siger, jamen, skulle man måske have lagt en risikovurdering ind, altså hvis det er, vi presser naturen så længe, hvornår er det danskerne egentlig siger fra, og hvem skal så egentlig tage den regning, når det kommer til stykket. Det vil en anden virksomhed også skulle gøre, hvis man gjorde ting, der var til ugunst. Jeg kan jo høre, at du synes, at vi har gjort noget galt. Nej, men ikke som individ, vel, men som strukturelt, så fylder landbruget jo bare på vores klimarejse. Så er det vel ikke mig personligt, der skal tage ansvar for det, så er vel samfundet, der har lavet den forkerte strategi. Jeg har jo ikke gjort noget galt. Altså, jeg gør jo det, jeg synes har været rigtigt i den tid, vi lever i. Jo. Jeg følger jo lovgivningen. Jeg forstår, hvad du siger. Altså, og det er også der, hvor jeg tænker, at det er komplekst, ikke? Ja, fordi det svært, det i sidste ende, så er det op på enkelte individer, der ejer virksomheder. Men jeg tænker da heller ikke, at du er at du sidder i ugunst. Altså, det er et ret stort domicil, du har. Du har noget land og noget jord. Jeg tænker, der kan bruges til noget andet. Men sådan er en grim ting. det er overhovedet ikke. Og jantelov, det er jo en grim ting. Det er slet ikke misundelse, jeg siger det. Jeg tænker, jeg knokler 80 timer om ugen for at holde det her i sådan en rimelig stand, fordi jeg orker ikke at bo i noget andet, men det kommer ikke af sig selv. Nej, men jeg tænker, at du der har noget, der har der en del værdi her. Altså, ja, selvfølgelig er der det. Der er der ikke noget, der skal lukkes og slukkes. Nej, men jeg er bare ikke derhen, hvor jeg siger, at nu lukker jeg, fordi at man skal være mere plantebaseret. Altså, jeg synes stadigvæk, at jeg har en forsvarlig produktion, som jeg vil forsvare til hver en tid. Men altså, om jeg, der er jeg så for gammeldags. Altså, jeg er slet ikke klar til ligesom at sige, at det var sgu bare ærgerligt, det der, Niels. Nu må du ud af en helt anden vej. For sådan som vi har udviklet for eksempel de sidste 10 år, vi er sindssygt dygtige til, nu arbejder I jo selv lidt i noget andet erhverv også, og kender til robotter og teknik om det der. Og i dag, der styrer vores maskiner selv, og vi regulerer selv, og de lukker og tænder i forhold til, så vi ikke overgødsker eller bruger for meget pesticid. Så det er så moderne i dag, så jeg synes virkelig, at vi har kontrol på det, vi gør, men du kan jo selvfølgelig give mig et totalt andet syn på den sag, jo, men altså, jeg synes virkelig, vi er dygtige til det, vi gør. Og bare lukke os ned, så flytter produktionen nok bare et andet sted hen. Så jeg synes det er lidt ærgerligt, at den danske debat, den ikke er mere europæisk, altså at det ikke var et stort europæisk spørgsmål i stedet for. Altså det er jo, ja, okay. Det er jo selvfølgelig også kompleksiteten. Der var lige et par ting, som jeg gerne lige vil have fat på. Vi snakker stadig om økonomien. Og vi snakker om, den enkelte landmand. Jeg tror, jeg læste en artikel i morges, der sagde, at 10% af dem, der skulle betale formueskat, det er landmænd. Okay. Så jeg tænker ikke, at folk er så hårdt sat. Er det der formueskat allerede vedtaget? Nej, det er ikke vedtaget endnu. Men hvis det kom, så var det vist 10% af dem, der sad i landbrugsproduktionen, der ville skulle betale formueskat. Så jeg tror ikke, man er så hårdt sat. Altså, jeg går da ud fra, at langt de fleste grisebønder er millionærer. Altså, hvis det ikke er jer, der tjener pengene, hvorfor i alverden er vi så i gang med at gøre det her? Ja, jamen det er da rigtigt. Der er nogen, der har tjent penge, og der strukturudviklingen er også gået stærkt, så den, hvad kan man sige, værdiskabelse, der er ved hver enkelt landmand, den er selvfølgelig også høj, fordi at strukturudviklingen har gjort, at det er nogle mindre, eller et mindre ejerskab, der har en stor ejendomsværdi i de hektar, de driver. Ja. Så selvfølgelig bliver det koncentreret på mindre antal personer i fremtiden, og den strukturudvikling kan jeg ikke lige se, hvordan vi får bremset, men ja, men det er rigtigt, så det kan da godt være, at der er en stor værdi hos hver enkelt landmand. Men vi har også haft stor gæld, så vi har også forsøgt at rive noget gæld af, så den er blevet halveret de sidste 10 år. Ja.
Men så der er i hvert fald, altså økonomien er der i hvert fald på den enkelte. Det fungerer jo også, det er derfor, vi stadig kører det her. Ikke? Altså, hvis det ikke var en god forretning, så vil man jo ikke sidde og gøre det her. Altså det bliver lukket for det helt, hvis vi ikke kan lave noget. Præcis, og for det er jo banklån og så videre, der følger med. Ikke? Men hvis vi kigger på økonomien for Danmark, det sagde du også var en god forretning, og mit argument vil være, at det er det ikke. Jamen, det er fordi, jeg tænker lidt mere ud over alle de arbejdspladser, vi også skaber ved siden af. De betaler jo også skat og har en dagligdag omkring landbruget. Men nu går jeg jo kun i landbrugskredse, så jeg kender jo selvfølgelig ikke resten af samfundet. Nej. Og jeg tænker også... Alle dem, jeg har kontakt med hver dag, de er afhængige af, at jeg også har en aktiv virksomhed. Må jeg slynge nogle tal på bordet? Ja. Nu har jeg lige prøvet at dykke lidt ned i det. Og det, jeg kunne læse mig frem til, det var, at... Hvor finder du det? Jeg skal bare lige have din kilde. Hvor er kilden fra? Hvor er det? Det er Danmarks Statistik. Jeg kan også sende det til dig efterfølgende, hvis det er. Men det er baseret på at kigge på nettoeksporten for Danmark generelt, fødevareklyngen, og så ned på griseeksporten specifikt. Griseeksporten, det er 38 milliarder kroner. Hvis man kigger på nettoeksport, så er det 25 milliarder kroner. Altså, der skal jo selvfølgelig også købes ting ind fra udlandet, ikke? Og så videre. Så man trækker det fra, så er det egentlig 25 milliarder. Og det er jo omsætning. Så hvis vi kigger på i sidste ende, hvad bliver der egentlig betalt selskabsskat af, og skatter, hvad er det egentlig i sidste ende penge, der kommer ind i statskassen? Det svarer det nok i sådan omkring et cifret milliardbeløb. Og så skal man tage højde for, sådan, der kommer også støtte den anden vej. Altså landbruget generelt, nu er det alt landbruget, nu er det kun griseproduktionen, men det er jo 15 milliarder, der går til landbrugsstøtte om året. Så jeg tror ikke, at i sidste ende, at det er... Altså, nu tog du kun grise, du tog ikke rest af... Nej, og der er heller ikke lavet en rapport, som der er lavet i Holland, der ved man det helt specifikt. Men der mangler, jeg tror, den skulle godt komme snart, den rapport for det danske landbrug også. Men i sidste ende, det her det er endda uden at tage højde for de negative eksternaliteter, der også er med griseproduktionen. Altså nu snakker vi om kvælstof til vores fjorde og søer. Hvad vil det egentlig koste, hvis man betalte for det? Altså et helt almindeligt dagligdags eksempel, det er jo, at vi betaler jo renovationstakst. Det gør jeg også. Det gør ja, præcis. Alle betaler jo renovationstakst, fordi det affald, man producerer, det er der nogen, der skal komme og hente og håndtere og afvikle. Den er ikke, det er ikke lige noget man betaler for i griseproduktionen. Du ved, det kvælstof, der flyder ud i fjordene, det skaber jo det fedtemøg og iltsvind og så videre, som skaber det døde havliv. Der er metanudledning, CO2-udledning, drivhusgasserne, som også har en negativ eksternalitet. Der er de folk, der faktisk bliver syge af det, og der er det grundvand, der også bliver... Der er mange dårligdomme. Der er mange dårligdomme, som i princippet, altså man kan sige, der er selvfølgelig negative eksternaliteter med alt, hvad man laver. Men så længe man ligesom dækker det, så er det jo okay. Altså alle, der har en produktion, har også en affald. Men hvis man betaler for det, så er det jo fair nok. Men det jeg siger, det er, at hvis vi faktisk tog de negative eksternaliteter med i regnestykket, så er det en forfærdelig økonomisk case. Men det er jo nok der, vi er lidt uenige, fordi at jeg ser ikke alt det der spøgelser og spektakel der, som du kan få det til at lyde som om. Der synes jeg også, vi kan noget og bidrage til noget. Kan du uddybe med det med spøgelser og spektakel? Nej, men det er jo, at du ser sådan set kun det negative. Du ser ikke, at vi også er mennesker af kød og blod ude på den anden side der, fordi at det er kun dårligt. Nu kunne du også kun fremhæve alt det, du synes, der er negativt. Det er også derfor, vi sidder her jo. Jamen, det var jo kun for at lave det regnestykke. Altså, der er jo negative eksternaliteter, så jeg vil nødt til at nævne de negative. Der er jo selvfølgelig positive ting med det. Altså, der er folk, der er i beskæftigelse. Det kan vi sagtens snakke om, men hvis vi skal tage regnestykket, så er det jo de negative ting, man skal se omkring. Jeg synes, det er mange argumenter, som jeg har svært ved at sige, at det kan ikke... det er jo derfor, jeg nævnte det med spildevand før. Altså, jeg synes, der mangler lidt proportioner i det her. At det kun er os, der udleder. Jeg vil gerne gå ud og drikke mit drensvand fra markerne. Altså, det er altså rent. Og så, som det, jeg prøvede at forklare dig før, vi er altså professionelle mennesker, der har taget en uddannelse. Det betyder ikke overhovedet. Så, men at vi koster så mange kroner for samfundet, det er lidt tvivlende til, om det kan være rigtigt, men og det har jeg ikke dykket så grundigt ned i, som du har gjort, men altså,
hvis det er så negativt, så skulle vi jo have været lukket for mange år siden. Det er der ikke nogen tvivl om, men jeg synes slet ikke, man kan male det op på den måde. Fordi jeg også synes, at Jylland er lidt mere landbrugsareal, end det er måske på Fyn, og på Sjælland er der jo væsentligt mindre. Så vi er jo højkoncentreret omkring vores animalske produktion i Jylland. Så det vil være et stort tab, tror jeg, for den jyske del, hvis man ikke havde det. Men så kommer der selvfølgelig noget andet jo. Forhåbentligvis. Forhåbentlig, ja. Men det bliver efter en gang, når jeg ligger i graven. Det håber jeg ikke. Jeg håber, du er med til den omvæltning. Altså, fordi ellers så ligger vi alle sammen i graven langt tidligere, end vi bør. Jeg tænker, du kan være interessant at tage snakken videre til altså hovedpersonerne i den her snak, altså grisene, og høre lidt omkring dine tanker omkring det. Fordi jeg tænker, jeg har en forestilling om, at vi ser meget forskelligt på dyrene. Helt sikkert. Så jeg kunne godt tænke mig at starte med at måske spørge dig, hvordan vil du beskrive grisens karakter? Det er et socialt dyr. Dens adfærd, den gør, at den godt kan lide at være i flok. Altså så det er et socialt dyr, og også til tider intelligent, men også nogle gange lidt skør i hovedet. Okay. Så den, hvis man havde den herinde og havde den som en hund, så ville den også blive opdraget som en hund, men det er bare problemet med en gris, det er, at den bliver pludselig 120 eller 30 kilo, så det er ikke nemt at have den som husdyr. Så på den måde, så synes jeg ikke, man skal sammenligne vores produktionsdyr med et husdyr, som man kender. Men vi skal have respekt omkring produktionsdyret også på alle måder. Men jeg har valgt at have min produktion i et indendørs system, og er ikke tiltrukket af økologisk produktion, for der er også en masse negative sider ved den økologiske produktion, som ikke altid kommer lige frem i lyset. Men, så derfor så har jeg valgt at producere indendør, hvor jeg har sådan nogenlunde kontrol på, hvad jeg går og laver. Okay, men altså, da du fortalte om grisens karakter, du beskrev den som et socialt dyr, intelligent dyr også, og det virker også nogle gange nogle skøre nogen en gang imellem. Det virker som om du tænker tilbage på. De er også kannibaler, altså de kan være hårde ved hinanden. De kan være hårde hinanden, ja. De stressede. De kan angribe hinanden, og hvis de har fornemmelsen af blod og sådan noget, så kan de blive sådan helt aggressive og gå vildt hårdt til enkelt dyr. Hvis man har for eksempel det, der hedder halebid, så kan de gå. Ja, en hel flok kan nærmest gå til angreb på et enkelt dyr. Ja. Så de er lidt hårde ved hinanden, og når der er en tabergris i en flok eller sådan noget, så kan de være aggressive. Okay. Så ja, for det virker som om, at altså, du beskriver dem lidt som, altså de har lidt nogle forskellige personligheder her. Det får mig til at tænke på, om der er nogle gris, du har haft sådan over tiden, som har gjort særligt indtryk på dig, eller om du har knyttet et ekstra stærkt bånd til? Eller? Altså, jeg har ikke nummer på dem alle sammen, jo, du kan jeg godt regne ud. Nej, det er jo, griseproduktionen er jo en, hvad kan man sige, en høj effektivitetsproduktion, hvor de tager kun 6 måneder om at komme fra fødsel til at blive 120 kilo, så de er hurtigt ude af sådan en produktionsanlæg, så vi går ikke og knytter os. Det er kun vores moderdyr, dem har vi jo så i en 3-4 år, før de ligesom er blevet for gamle til at være i produktionsanlæg og skal videre til slagteriet. Så derfor så... Hvordan har du det med at sende dem til slagtning? Jamen det har jeg det helt fint. Det er ikke noget... Men det er født og opvokset med, at man slagtede dyr for at have noget at spise. Så det har vi gjort helt fra barnsben. Der slagtede vi grisene hjemme på gården og puttede dem i fryseren med mine forældre også. Så det var en helt naturlig del af det at kunne brødføde sig selv. Så jeg har ikke noget mærkeligt forhold til, at jeg skal sende et læs gris afsted en gang om ugen. Det synes jeg, det er en helt naturlig del af det, jeg laver. Det er jo det, jeg lever af. Jeg er lidt nysgerrig på at høre, hvad du egentlig tænker, at jeg tænker omkring dyrene. Ja, du ser nok, fordi du ikke spiser dyr, så har du nok et helt andet syn på, hvad jeg
hvordan jeg forholder mig til sådan en produktion her. Så det må du jo godt lige forklare mig. Hvorfor synes du, det er så negativt, at jeg har sådan en produktionsejendom som det her? Jamen, altså i bund og grund, så tænker jeg, at det er et levende dyr, som du sagde, men i princippet kunne have haft som kæledyr. Og jeg tror, at den primære forskel for mig, det er, at jeg ikke laver den distinktion mellem det ene dyr og det andet dyr. Jeg synes sådan set bare, at de som minimum skal have retten til deres eget liv, og det ikke er noget, vi skal bestemme over, hvad der sker med dem. Ja, det er det, der gør, at du ikke spiser grisekød, eller kød i det hele taget. Ja, lige nøjagtigt, ja. Bare fordi, altså når man snakker om sådan dyrerettighedsaktivister, så lyder det sådan, hvad er det for nogle rettigheder, de skal også, skal de have stemmeret, skal de have forsamlingsfrihed og alle de her ting, men altså det er jo egentlig meget simplere end det. Det er jo sådan set bare vil kæmpe for, at det er, at de har retten til deres eget liv. De selv kan bestemme, hvad det er, der skal ske med, de selv kan lave de her sociale kredse, som du siger, er meget socialt dyr. Altså, hvis vi også går ud og snakker om køerne, at de kan få lov til at stifte familie og være i deres bestand, som de nu engang ønsker. At dyrene ikke bliver taget væk fra mor efter kort tid, 12 timer fra køerne og et par uger her, ikke, efter de bliver afvandet. Ja, 4 uger. 4 uger, ja. Så det handler bare om sådan generelt, som jeg også fornemmer, at du også har, altså sådan en respekt for naturen og en respekt for dyrene. Og jamen ellers kan jeg jo ikke drive sådan en butik her, som det her jo altså. Nej, men det er det, og du nævner nemlig også respekt, og jeg tror der, hvor jeg bliver fortvivlet, det er, hvordan føler du, at det er, at du viser respekt for dyret, når du sender det til slagtning ved 6 måneder? Jamen, jeg ser jo generelt sådan helt, det er jo ikke nogen hemmelighed, jeg ser jo generelt lidt anderledes på min produktion, som du gør, altså. Jeg har ikke den der individuelle individet. Jeg har respekt for individet, for ellers kan jeg ikke producere. Hvis de ikke har det godt, så kan jeg heller ikke lave økonomi på det. Så simpelt er det. Og det er også derfor, jeg har bygget nyt her de senere år, fordi at jeg kunne ikke, jeg var ikke tilfreds med de forhold, jeg havde for dyrene, så jeg har bygget for, at de har en bedre velfærd, der er bedre plads til dem. Og i den duer der, men det er jo ikke ens betydende med, at det er den rigtige produktionstype. Men tilbage igen, altså jeg har jo ikke gjort noget, der sådan set er forkert. Så ulovligt, tænker du her? Ja, altså jeg har det i de produktionsrammer, som nu har været mulige inden for den lovgivning, der er. Du sagde endda, at du var faktisk ude og kigge efter den tyske, fordi den var lidt højere end den danske. Ja, for jeg kunne ikke finde en vejledning i det danske system, som jeg kunne forholde mig til. Så derfor så brugte jeg en tysk, fordi de har lidt større velfærdskrav, end det jeg kunne finde i det danske. Så tænkte jeg, hvis der er nogen, der sætter en målbar enhed op, så må jeg gå efter den, jeg synes, der er højere end den, vi har tilsagt i Danmark, den skulle være. Så derfor så gik jeg efter noget andet, for at prøve at se, om jeg kunne højne, eller ensrette mig mod noget, jeg synes, jeg kunne se mig selv i. Og hvad... Jeg får lyst til at... er det okay, at udfordre dig lidt på det her? Fordi hvis vi nu tænker på grisen som individer. Ja. Det her det er måske et dumt spørgsmål, jeg kan måske allerede svare på, hvad du har tænkt dig at sige, men generelt set, hvis vi nu zoomer ud, uden forudantagelser for mig, vil du sige, at du er imod dyrmishandling? Ja. Og hvordan vil du beskrive den? Altså, hvad vil være dyrmishandling i dine øjne? Jamen, slag, spark, renhold, eller hvad kan man sige, at de ikke har nogle ordentlige rammer at være i, overbelægning, og altså, men nu er det sådan rent produktionsmæssigt, jeg tænker, men altså det, ja. Individet er altså... Jeg prøver at spørge på en anden måde. Er du imod, at dyrene unødvendigt lider? Ja. Det vil sige ja til? Ja. Okay. Men du mener jo, at mine dyr, de lider hele tiden, sådan, nej, jeg tænker bare, at altså, de kommer i hvert fald til det i deres liv, ikke også? Det er der ikke nogen tvivl om, at når de bliver sunket ned i et gaskammer, de lider ikke her. Når de bliver sunket ned i et gaskammer, for inden de skal til slagtning, ja, og det bliver skåret halsen over. Det er jo en aflivningsmetode, som man har ment er den rigtige måde at gøre det på. Men du mener ikke, de lider i den proces?
Jeg tror ikke, de mærker noget. Man kan jo høre dem skrige fra slagterierne. Min far har været slagter. Nå. Det er måske det ikke lige forventet at høre. Men man hører jo grisen skrige, inden de bliver sunket ned i et gaskammer. Fordi den CO2-gas, der bliver brugt, den brænder jo i svældet, og de bliver kvalt i den på vej ned. Ja, men så skal man da have lavet det om. Men det er jo ikke mig, der har styring med den slagteproces. Jeg tror også, Fødevarestyrelsen, de står og kigger ned i den grav der hele tiden, så de har jo også et ansvar for at højne det, hvis det er noget, der dyrene lider under. Men vi har jo et fælles ansvar alle sammen om at tage det ansvar, der nu er et eller andet sted. Så er det jo også samfundet, der har sat de retningslinjer, så det skal vi jo hjælpe hinanden. Hvis der er noget, der ikke er i orden, så skal man jo rette op på det. Klart. Det er jo ikke kun mit ansvar. Overhovedet ikke. Det er jo alle sammen som individer, men du er i hvert fald lidt tættere på det, ikke også? Fordi du er griseproducenten. Ja. Og altså, hvis jeg snakker med dyrene lider, der er jo grisedødeligheden. Jeg tænker, du har nok nogle andre tal for din egen produktion, men det er jo... Jamen, det er da et problem, at der dør x antal grise om dagen. Altså, det er jo aldrig rart. Men det er jo desværre bagsiden, men det gør der jo også i andre produktioner. Det gør det også ude i naturen. Der dør jo også fugle, der skubbes ud af fuglereden og sådan noget. Er det så i orden? Eller? Altså man kan jo sige, der er jo det, vi har kontrol over, det vi ikke har kontrol over. Ja. Mit problem det er, at de ting, vi har kontrol over, der skaber vi lidelse for dyrene. Men nu, vi kan også have et helt aktuelt emne, et ulve-eksempel. Det strider inde i mig, at vi skal have det i det samfund, vi er i nu. Altså, at vi skal have ulvene, eller at vi skyder ulvene? Ja, vi skal have ulve i det danske samfund. Altså, det kan jeg slet ikke forstå, at vi skal have. Vi har slet ikke plads til dem. Det er jo sådan noget, der strider inde i mig. At det kan jeg slet ikke. For dig er det sikkert noget, at du synes, at det er helt fantastisk, vi kan have ulve her. Er det ikke rigtigt? Altså, jeg tænker, der er højere biodiversitet. Det ville da være dejligt med nogle naturlige rovdyr i Danmark. De stakkels mennesker, der har husdyr, får eller geder eller andet husdyrhold, eller heste, eller kreaturer, der går ude i det fri, de bliver angrebet, de ulve der. Er det okay? Er det naturens orden? Du synes, det ikke er okay? Jeg synes slet ikke, det er okay. Fordi jeg synes slet ikke, vi har plads. Fordi dyret bliver dræbt, eller fordi at jeg synes slet ikke, fordi jeg synes slet ikke, den passer ind i det danske samfund. Nu vender vi lige tilbage til grisen. Men altså, det er så lidt, hvordan man ser på tingene, ikke? Jamen, det er lidt en tangent i forhold til grisene. Altså, jeg vil sige, jeg går ud fra, at du heller ikke synes, at det er forkert, fordi det er en persons ejendom, der bliver dræbt. Ja, jeg synes det. De mister en ejendom, fordi ulvene kommer ind og ja, jeg synes det er en uting, at ulven skal have ret til at angribe vores husdyr på den måde. For jeg synes slet ikke, at det danske samfund, de har plads til de ulve der. Men er det ikke fordi, vi har lavet så meget plads til alle mulige andre dyr? Altså vi producerer 30 millioner grise om året, afhængig af hvordan det opgør det. Nu skal vi ikke lukke ulvene ind i stallene, så har de da rigtig noget at lave der. Nej, men altså, vi har plads til 30 millioner grise, men vi har ikke plads til en håndfuld ulve. Ja, det er så blevet til mange ulve efterhånden. Jo. Vi har jo slet ikke... Hvorfor er der ikke nogen på Fyn, og hvorfor er der ikke nogen på Sjælland så? Det ville da være dejligt, hvis der var. Ja, det kommer da også snart. Vi har nok bare ikke et naturen til. Så kan vi jo se, om det er den samme tone, der er. Det vil jeg da være glad for. Men altså, hvis vi vender tilbage til grisene. Du siger, du er imod, at de lyder unødvendigt. Ja. Og det er jo det, vi går og kigger efter hver dag. Og det er vi jo enige om også. Altså, det er jeg også enig i. Jeg er også enig i, at dyrene ikke skal lide unødvendigt. Og det jeg mener, det er, at jeg tager den logiske konsekvens af det, hvis så ikke at støtte en produktion, så de slet ikke skal avles. Ja. Og du ved... Men jeg tager fuldt ansvar for den produktion, jeg har. Altså kunne jeg ikke være i det til dagligt. Jeg kan bare ikke forstå, hvordan du får de to ender til at hænge sammen. Hvis du siger, du er imod, at dyrene unødvendigt lider. Jamen jeg kan... Men du samtidig anerkender jo, at der er jo nogle af dem, der dør, de når slet ikke til slagten. Men er naturen bare sådan helt... Jamen det her, det er jo ikke naturen. Nej, men i dit verdensbillede, eller din, så synes du, der skal slet ikke være husdyrproduktioner så i hele verden. Altså, nu takker vi ikke kun dansk. Altså, du kan jo ikke regulere... Hvis det stod til mig, så producerede vi ikke dyr. Nej, det gjorde vi ikke. Fordi vi kan simpelthen ikke give dem et værdigt liv. Det mener jeg simpelthen ikke, vi kan. Grisens liv ude i naturen vil jo være 10-15 år. Men derfor så kan jeg jo godt forsvare, at vi skal behandle dem ordentligt, og at der skal være en høj dyrevelfærd. Det er jeg enig med dig i. Ja, men det synes jeg også, jeg har prøvet på at gøre i det produktionsanlæg, jeg har. Men der er der udfordringer i det også. Det er der ikke nogen hemmelighed.
Men jeg synes heller ikke, at jeg har en disrespekt omkring at passe dyrene på en ordentlig måde. Altså, jeg betvivler overhovedet ikke, at du gør dit bedste inden for de rammer, men det er jo ikke godt nok, altså. Nej, men nu, jeg prøver også bare at tage den fra en filosofisk, mere moralsk vej, ikke også? Uden at føle, at du bliver angrebet. Ja. Det jeg jo føler, det er, at det er dyrene, der bliver angrebet. Men der er vi langt fra hinanden, altså. Fordi at jeg... Der er langt fra, at altså, du sagde, at du ved, grisebønderne, de har en hets mod sig fra samfundet, ikke? Fordi der bliver sagt nogle grimme ord. Hvis man sammenligner det med, hvad der sker med grisen, de får en halsen skåret over. Der er jo en forskel. Ja, men sådan, ja. Der er en forskel. Det er jo dem, der egentlig er det rigtige offer i den her debat. Og dem er der ikke rigtig nogen, der tænker på. Nej. Det er godt, at man kan opstille det sådan. Det vil jeg ikke lide. Hvad tænker du? Nej, jeg synes ikke, de er et offer, men de er blevet en del af en debat. Men det er jo fordi, at du har kørt det op til, at det koster samfundet at have de her produktioner, og det er sådan. Så derfor så synes du også, at det hele den etiske del der på produktionsanlægget er helt galt, men der er vi jo meget langt fra hinanden. Men jeg er nysgerrig på, hvor det er, vi egentlig er fra hinanden. Ja, det ved jeg heller ikke lige, fordi at jeg er lidt nysgerrig på også, hvordan... Det er fordi, du ser dyret som et individ, man skal have respekt om, og det synes jeg også, jeg har. Men jeg ser jo nok på dyret som også et produktionsdyr, som jeg skal få det bedste ud af. Men det gør jeg jo med min holdning til respekt omkring dyret. Og det er der, jeg tror, der finder vi nok ikke et sted, hvor der ligesom er passende. Er der nogle dyreproduktioner, som du synes er rimelige? Eller det er der jo sådan set slet ikke. Jeg kan slet ikke forestille mig, hvordan man kan... Nej, fordi jeg tror, det er lige så snart, du ser dyret som et produkt, så tror jeg ikke længere, du kan have respekt for dets liv. Altså, det er jo der, vi nok er lidt for langt fra hinanden. Men vi kan lige tage den lige om et øjeblik. Jeg uddyber lige. For der er jo to ting i det. Der er også den strukturelle ting, hvor der ligesom er en effektivisering, og der hele tiden skal gøres bedre og højere, og vi skal tjene nogle penge, og der er en bundlinje, vi skal nå. Ja. Hvis man har dyrene ind i den proces, så er det altid dem, der går ud over, fordi de kan ikke sige imod. Og det er også der, jeg har et problem. Altså, det er da helt ærligt. Det er en fin holdning. Du er jo så, jeg ved ikke, hvor mange veganere der er i danske samfund, men jeg er i 1%, eller hvad? Ja, sådan noget 2%, ja. Ja, og det er jo fint. Altså, jeg har fuld respekt om, at I har valgt den måde at leve på, og det... Men det er jo så ikke lige I 2%, altså I er lige så dårligt stillet som landbruget også. Vi er måske 2 eller 3%. Så det... Ja. Men jeg ved ikke rigtig, hvordan vi mødes på det der holdning, fordi at jeg har respekt om det, jeg går og laver, og jeg tror, og jeg har jo også respekt om det, du siger, altså, men at der har vi bare helt forskellige holdninger. Jeg synes sagtens, man kan have produktionsdyr i de her rammer her, og man kan have køer og kylling og hvad man ellers kan have. Der er jo også opdrætsanlæg for fisk og sådan noget. Man kan jo gå mange veje. Ja. Det er jo også en meget industrialiseret forretning, det fiskeopdræt der. Ja. Så der er jo mange ulemper i måden at producere fødevarer på, som skriger sikkert ind i dig, hver gang du skal nævne det højt. Men ja. Altså, vi kan jo tage den tilbage. Jeg var også meget nysgerrig på at finde ud af, hvor det egentlig vi divergerer, fordi vi er i hvert fald enige om, at vi begge to er imod, at dyrene unødvendigt lider. Og så min præmis, det er så, at hvis vi kan spise noget andet, altså vi kan bare spise noget, der er plantebaseret, og så er det slet ikke nødvendigt, at dyret gennemgår. Men det er en holdning. Altså, det er jo, men vi kan arbejde videre for det, hvis det ikke er nødvendigt, at vi tager den kotelet, og vi bare tager en plantekotelet i stedet for. Så kan vi lade dyret være. Jeg er helt med på din præmis. Jeg skal ikke forklejne, at det er måske den helt rigtige vej at gå, men hvordan vi kommer derhen, det er jo det, jeg er lidt bekymret for, hvordan vi når derhen. For jeg kan ikke bare lige omstille det, jeg laver i dag, til det, du gerne vil.
Fordi man har forsøgt i flere år, hvis man skal værdisætte eller lave en bedre velfærd eller sådan noget. Det har slagterierne og landbrugsorganisationer forsøgt på i mange år. Men man ender altid tilbage på et konsumprodukt igen, fordi forbrugeren ønsker ikke at give en mere pris for et produkt eller et eller andet. Så man strander altid et eller andet sted i et dilemma om, at de gik til et polsk eller et andet produkt, fordi de kunne ikke... De synes prisen blev simpelthen, hvis det var prisen var blevet dobbelt så høj, så ville man ikke spise det, eller så synes man bare ikke, man kunne. Så I er jo også med som forbrugere til at værdiskabe, sætte krav ned i butikken og alle mulige andre steder, hvor man handler sine produkter. Så forbrugerne er jo selv med til at værdiskabe der, hvor man synes, der er noget galt. Det er jeg enig med dig i, altså. Og jeg vil ønske, at det var mere direkte, ikke? Fordi at, 9 ud af 10 grise bliver sendt ud af Danmark, ikke? Hvis vi faktisk bare producerede det til danskerne, så de mere direkte kunne bestemme, hvor mange, synes de egentlig, det her er i orden eller ej. Og så er der jo også, at der er jo noget afsætningsfremme, ikke? Der bliver jo lavet markedsføring og reklamer og så videre for at spise noget mere gris. Det vil jeg også være imod, at man lavede. Det ved jeg ikke, hvordan du har det med. Nej, for jeg skal jo sælge mine produkter, så jeg synes jo, man skulle have mere af det jo. Altså, nej, nu skal vi jo også være seriøse, men altså, sådan er det med mælkeprodukter og andet, og det er du også imod jo, så helt generelt, vel, tænker jeg. Jeg kan jo kun forholde mig til, at jeg elsker en dejlig kotelet, og jeg elsker alt, hvad grisen kan tilbyde mig på middagsbordet. Så jeg er jo sådan helt fremme i din verden, altså det erkender jeg. Jeg elsker salat, og jeg elsker kartofler, men jeg ønsker også at have et stykke kød til, ellers så får jeg ikke energi nok i min dagligdag, når jeg har et fysisk arbejde, men... Okay. Jeg er jo ikke opdraget på linser og bønner og sådan noget, som skal give mig den proteinbasis, jeg har brug for. Og det er nok også der, altså sådan, jeg tror faktisk, at den danske madkultur lige på det her område er ret fattig. Ja. Nu har jeg lige været ude og rejse de sidste par måneder. Hvis man kommer ud til bare Tyskland, Sverige, Holland, England, mængden af plantebaserede muligheder, du har, er bare kolonorm og stukket helt af. Og jeg ønsker også sådan set også bare, at Danmark kunne være med på den. Fordi jeg tror, hvorfor er vi ikke det? Jamen, det skal jo være spørge Axel. Er det kultin? Altså, jeg nyder også, vi gør sikkert måske noget galt, for jeg nyder det også, når jeg er i Frankrig, i Italien eller andre steder, og se, at det buner jo med alle mulige produkter i alle mulige retninger. Det undrer jeg mig over, at vi ikke er bedre til at udvikle i sådan et lille land som vores. Enig. Så jeg har jo samme syn på den sag, men jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvor kæden den hopper af henne. Nej. Altså, jeg vil jo måske våge at påstå, at det er landbrugsorganisationen, der presser meget på i svineretningen. Vi er jo det eksporterende land. Vi skal være et svineproduktion i Danmark. Ja, vi eksporterer også meget mælk, hvis du... Ja, det gør vi jo selvfølgelig også. Men at der kunne være mulighed for enorme mængder af plantebaserede fødevarer, som er, bæredygtige, og som er sunde at spise, og som er billigere at producere, og som tager mindre plads, og som giver mulighed for, at vi ligesom kan have et frodigt naturliv ved siden af os. Det er jo egentlig det, jeg drømmer om, at vi kan nå dertil. Men jeg kan ikke modsige det, fordi det er jo et ønske fra din side, og det skal man da bruge. Altså det er jo et aktivt valg, og hvis det er den vej, det politiske system vælger, så er det jo den vej, vi skal. Er det den vej, du vil? Nej, det er det ikke. Men vi skal have respekt for hinanden og tro på, at vi kan flytte måske et bedre sted hen, men jeg synes jo, vi er godt på vej. Men jeg driver sådan helt generelt, så har jeg sådan jamen jeg ved sgu ikke om det er, altså jeg forsøger at drive en bæredygtig virksomhed, og bæredygtighed for mig, det er at det jeg skal bruge til dyrene, det dyrker jeg selv på marken, og den gødning, der kommer ud af dyrene her, den bruger jeg til at gøde mine marker med. Og så har jeg investeret i solceller, og jeg er aktiv omkring biogas, for jeg skal have min biogas igennem min gylde, den skal igennem med biogas, så fjerner jeg jo 37% af mit metan og CO2,
så fjerner man noget af den produktion. Så for mig er det sådan et bæredygtighedsting, at man forsøgt at effektivisere sig inden for de rammer, der er. Så du behøver ikke at importere ekstra foder til? Nej, jeg køber jo, hvis jeg ikke har selv nok her, så køber jo, jeg importerer jo protein og soja. Okay, ja. Så det gør jeg, ja. Men på den anden måde, så synes jeg, hvis jeg kunne have produceret protein i Danmark, så ville jeg have gjort det. Men der har vi bare ikke de samme temperaturer og grader til at kunne lave noget protein. Vi kan erstatte det, vi køber ind i dag. Så det er selvfølgelig et problem eller et issue, at vi er nødt til at importere så meget. Ja, fordi altså, når du snakker om det bæredygtige i det, altså man kan lave en lukket cyklus i det, det vil jo være sådan på et bæredygtighedsperspektiv i hvert fald rart. Men problemet er jo også, at vi skal importere vi har jo lagt et slag på et areal på størrelse med Sjælland nede i regnskoven for ligesom at lave sojaskov til. Jamen nu kommer det ikke hele sammen fra regnskoven, det kommer jo også fra USA og andre steder. Ja, men i hvert fald, vi har et beslag på et størrelse med Sjælland nede i regnskoven til sojaskov til danske gris. Ja. Og det er der, hvor kæden hopper af for mig i forhold til bæredygtigheden. Kan vi lige blive et øjeblik ved etikken i det? Og så skal vi snakke om alternativer. Bare lige for at komme tilbage til det med respekten for dyret, og at vi begge to er imod dyremishandlingen. Og at jeg kan ikke retfærdigt. Jeg har brugt de sidste 10 år på at finde et godt argument imod veganisme, og et for, at man faktisk skal spise kød. Ja. Og jeg har ikke kunne finde et. Nej. Og det er måske noget, du har. Altså, hvordan kan du retfærdiggøre, at grisen skal lade? Du spørger den forkerte, for jeg er opvokset, og jeg har holdningen, at dyr de er også til for at blive spist. Så det er sådan helt grundlæggende, at jeg synes, det er en helt naturlig del af mig. Jeg har ikke noget... Jeg ser ikke noget galt i det, vi går og laver. Altså, det gør jeg bare ikke på samme måde, som du gør. Altså, jeg har ikke den der... det brænder ikke inde i mig, fordi jeg skal aflive dyr. Altså, Men altså, kan vi tillade os at gøre hvad som helst så? Altså, hvis vi... Nej, absolut ikke. Og det skal vi da heller ikke have lov til. Der skal vi da gøre alt muligt for, at det ikke er lovligt. Altså... Men det, altså, du har det fint nok med, at grisen bliver til en kotelet i sidste ende, fordi der er en... Ja, det har jeg slet ikke noget for... eller det har jeg det helt fint med. Og det er så fordi, du mener, du får din næring, du får noget nydelse af at spise den. Og det gør jeg jo ikke, når jeg laver 20.000, så kan jeg jo ikke spise 20.000 dyr. Men jeg spiser to grise om året, spiser vi her i familien med stor velbehag. Men jeg har ikke... Jeg kommer ikke derhen, hvor du føler sådan en følelse af, at det brænder inde i dig, at vi afliver dyr på den måde. Altså jeg tror mere, det er ikke fordi jeg sidder derhjemme og græder hver aften over tanken over, at min nabo har købt koteletter. Det er jo for mig er det også ret logisk. Altså det kom faktisk rigtig meget bag på mig, da jeg startede på civilingeniøruddannelsen, at der ikke var rigtig mange, der var veganere. Fordi i mine øjne, hvis du siger, at grisen har, at man skal overveje at den har en værdi, og man skal overveje dens moral. Så at den logiske følgeslutning, det er så, at man skal lade den leve sit liv. Altså hvorfor er det, at vi må tillade os at men der vi nyde på dens bekostning? Ja. Hvad vil dit svar være? Jeg er virkelig nysgerrig på, hvorfor. Jamen, jeg kan ikke give dig et bedre svar, for jeg har ikke jeg mærker ikke det der. Jeg har ikke den holdning der. Du har garanteret debatteret det her med rigtig mange. og jeg tror, der er rigtig mange, der ikke lige kan finde dig i det der spørgsmål. Er det eller hvad? Eller? Ja, jeg ville ønske, der var nogen, der havde et modargument. Men det... Jeg kan heller ikke give dig det. Altså, jeg har ikke... Jeg synes, det er okay, det vi gør. Fordi vi skal producere nogle fødevarer, som jeg synes, vi gør rigtig godt. Så derfor så har jeg mærker ikke helt der, hvor du vil hen med samtalen lige nu. Altså, jeg forstår dit syn, men jeg kan ikke lige se, hvordan vi lige finder den. Okay. Ja, fordi i mine øjne, der er der bare der er sådan en inconsistency mellem, hvordan vi vælger at behandle forskellige dyr. Altså, du har også din hund, der løber rundt på gården. Må jeg så spørge på en anden måde?
sådan menneskeheden generelt nu. Hvad tænker du om os mennesker? Er vi gode ved hinanden? Sådan, når du sådan, nu skal du kigge mere end Danmark. Er vi gode ved hinanden? Det vil jeg da ønske, vi var. Det vil i hvert fald være det moralsk rigtige er at være. Er der ikke dilemmaer i alt, hvad vi... Er vi klogere end alle dyr, eller... Det synes jeg ikke, det virker til i menneskeheden lige nu. Det er jo et fair argument for ikke at slå dem ihjel i hvert fald. Hvis du menneskeligt gør det, så synes jeg fandme ikke, vi er mennesker. Vi er en skid bedre end... vi har da heller ingen respekt for hinanden. Nej. Altså, hvis du hentyder til, at jeg ikke har respekt for mig, eller det var ikke det, men vi mennesker er sgu heller ikke særlig kloge, er jeg bange for at sige. Det er jeg enig med dig i. Altså, men der er en forskel på, hvad vi rent faktisk gør, og hvad der er det rigtige at gøre. Ja. Og der mener jeg også, at det rigtige er, at vi er gode ved hinanden. Ja. Uanset hvor folk kommer fra og behandler hinanden. Det er jo også det, jeg siger til dig, at det synes jeg også, jeg er ved mine dyr, men jeg aflever dem også for, at vi får noget ud af dem. Ja. Men hvis du var, altså hvis du rent faktisk tænkte på dyrets vel at være, så vil de jo leve et længere liv end bare 6 måneder. Men så er jeg heller ikke landmand, for jeg har jo ikke nogen økonomi for at gøre det, jeg gør. Jeg er jo nødt til at have motoren til at spille, ellers så er der ikke økonomi i det, jeg laver. Men det var det, min pointe er. Altså, det er økonomien vægter jo meget højere end dyrevelfærd. Ja, jamen... Det er forudsætning for det. Det er jo forudsætning for, at du overhovedet kan have grisene, det er, at der er en økonomi i det. Ja. Og det er jo så det så er det jo grisene, der går ud over. Fordi de i princippet kunne de leve 10 år længere, men de bliver kun 6 måneder gamle, fordi vi godt kan lide ung kød. Ja, ja, og de passer ind i vores slagteri og alt muligt fald. Men så har vi det jo ikke som et produktionsdyr, så skal vi jo væk fra tanken om, at vi skal producere nogle fødevarer jo. Og det er jo det, du gerne vil have os til. Ja, vi producerer nogle andre fødevarer. Ja. Men dine andre fødevarer skal jo også have noget næring for at kunne blive til noget. Hvor skal du, så skal vi finde næring fra hvad? Hvad tænker du? Altså, du tænker på... Ja, så skal vi bare lave kløvergræs, så der er kløvergræs, der tildeler kvælstof til salat og sådan noget. Så skal det være sådan et økosystem, du helst skal have op at stå der. Det var da, altså ja, du har da løsningerne allerede. Så, ja. De findes der jo i dag, men du skal have nogen til at, ligesom at tro på hele tankegangen, og så kommer dine fødevarer til at koste måske 2 eller 3 gange mere, end det gør i dag, fordi det tager længere tid at producere. Du kan kun producere halvdelen af tiden, fordi at vi har jo også vinter i det land her en gang imellem i hvert fald. Så du kan jo ikke producere hele tiden jo. Så der er så nogle dilemmaer, men du skal jo... Jeg tænker, tanken er jo ikke fremmed for mig. Nej, fedt. Men jeg kan bare ikke men det er jo fordi, jeg ser mange tal og produktionsøkonomi og alt muligt andet oven i alt det her, som jeg ikke helt får til at basere mig på den planteproducerede økonomi, men der skal du have en ny generation i gang, dine børn, og du selv skal i gang med at være den, der køber en lille ejendom og begynder at dyrke biodynamisk, eller hvad nu der skal til. Det er jo sådan en kulturforandring, der skal til, og det er jo ikke noget, der kommer over natten, desværre. Eller jo, det er det måske, men hvis det politiske system siger, at vi ikke skal være her mere fremadrettet, så lukker vi jo, fordi at, så er der ikke basis for at være til stede produktionsmæssigt. Og det er jo lidt det, jeg er bekymret for, det politiske, vi er i nu, at det er mig, der må tage ansvaret for min produktion, og hvis jeg ikke kan lave økonomi i det, så lukker jeg også. Sådan er det. Så lad os lige vende det sådan afslutningsvis, fordi nu nævner du de her metoder, ikke? Og vi bruger gylden til næring i jorden, men altså, det er jo bare NPK, ikke, vi skal bruge, og det kan man enten få kunstgødning, eller du kan have de her efterafgrøder, du putter i, så arbejder du mere regenerativt med jorden. Så der er jo helt sikkert måder, uden at skulle bruge gylden. Og vi bruger det jo egentlig, fordi der er så meget af det, ikke? Og det skal et eller andet sted hen. Ja. Men lad os nu sige, at det bliver besluttet politisk, at vi gerne vil en anden vej. Og du bruger den her vending af at lukker og slukker. Kunne du ikke godt se, at du også kunne arbejde ind i den nye vej? At der faktisk blev produceret flere planter, eller flere afgrøder, eller at vi forvalter naturen anderledes,
du ved, er lidt Jo, entreprenør. men det, der ligger i det politiske arbejde i dag, eller hvad kan man sige, I skal komme med nogle alternativer, hvordan vi bevæger os derhen. For sådan som man kigger på os i dag, så synes jeg, man kigger meget mål, hvad kan man sige, direkte på, hvordan får vi lukket det her ned hurtigst muligt, og det er også en strategi i sig selv, men for mig, når jeg kigger ind i de politiske udspil, der for eksempel er lige nu, så kan jeg slet ikke se, hvordan jeg ligesom snor mig ud fra de produktionsrammer, jeg har lige nu, og så hvordan jeg kommer et andet sted hen. For bæredygtigt, altså jeg mener jo sådan et anlæg her, som det her, hvis jeg fik lidt mere arbejdsredskaber, det kan være, at man skal have noget mere græs ind i sit sædskifte. Altså græs er en god kvælstofsamler og sådan noget. Men det er slet ikke et virkemiddel, som man har taget med i den her holdning. Og det kan også godt være, at man skal have noget mere skov, og man skal lave nogle flere søer og sådan noget. Men man har bare politisk bestemt, at man skal lave en kvælstofregulering oveni i det, man kalder den grønne trepart der. Ja. Og det rammer mig ekstremt meget på hele min økonomi og produktionsrammer. For eksempel den kvælstofregulering, der er blevet lagt til grund nu, oven i det trepart, det kommer til at koste mig 1,2 millioner om året næste år, altså fra 27 af, for jeg kan ikke producere det, jeg plejer at gøre. Så det rammer mig økonomisk allerede i det kommende år her. Så på en eller anden måde, hvis det er strategien i samfundet, så lukker jeg helt af sig selv, fordi jeg kan ikke lave økonomi i at være her til sidst. Og hvis man så ydermere tager hektarstøtten og lukker den ned og lægger den over som en kvælstofregulering, fordi vi åbenbart putter nitrat ned i grundvandet, så lukker jeg helt automatisk, for så er der ikke økonomi tilbage. Så man kan tvinge mig til det lovgivningsmæssigt, hvis der er hjemmel til det. Men så er vi over lidt i det der med, at så synes jeg, det bliver lidt svært. Ja, og det tror jeg ikke, der er nogen, der er interesseret i, at det skal være på den måde, at der er nogen, der skal lukke og slukke. Fordi, som jeg sagde, så var jeg også civilingeniør. Ja. Og der lærer man jo også, at det er ofte, at det er i problemerne, at de bedste løsninger findes. Ja. Så jeg er også lidt nysgerrig på, altså hvis du skulle bruge din jord anderledes, hvis du skulle arbejde med det her, frem for imod det her, der ligesom er det her, hvad kunne det så være? Og hvad skulle der til, for at du kom derhen? Jamen altså, økonomi, det spiller jo en stor rolle i det her. Hvis jeg ikke kan lave økonomi i det, så... Okay, så hvad kunne det være, og så hvordan vi kommer derover? Hvad tænker du egentlig, det kunne være? Jamen altså, der er jo andre, hvad kan man sige, produkter, som også kan være human spise, altså hestebønner og andre bønneprodukter, som man kan, men det er jo ikke sådan en hvad kan man sige, noget man kan opskalere til voldsomt stort, men altså hvis der er jeg tror de fleste muligheder er undersøgt, hvis der var et planteprodukt, man kunne lave noget indtjening på, så flytter man jo hurtigt på hele landbruget over i en anden retning. Men altså, økonomien spiller jo en kæmpe rolle for alle landbrugsinvesteringer jo. Men jeg har ikke svaret på, hvordan vi kunne flytte produktionsbasis over for det, vi kender. Og der er jeg simpelthen blevet for gammel i faget til ligesom at sige. Der håber jeg, at den nye generation, du også har været ude og interviewe, de havde et helt andet krystalklart syn på, hvordan vi kom derhen, men det ved jeg ikke, om de havde. Jeg tror heller ikke. Der er lidt nogle gode, hvad skal man sige, riller, som folk tænker ind i forhold til det her. Vi er også uddannet ud fra det samme kultur og den samme idé om, at det vi gør, det er egentlig okay. Så jeg synes, fra dit synspunkt, så skulle man jo også vise et alternativ. Så skal der jo laves en landbrugsskole, der går en helt anden vej. Og den er der ikke i dag. Altså det er også noget med uddannelse, og det kender du jo selv fra en dyr uddannelse. Altså vi skal jo hjælpe hinanden på en eller anden måde. Og hvis du kan oprette et skolesystem, der ligesom går en anden vej, så er det jo den måde, man kommer i en anden retning. Hvis man skal... Sådan samfundsmæssigt flytte det i den vej. Ja, det synes jeg, uddannelse er jo den eneste måde, du ligesom kan flytte noget på.
Vi er alle sammen opdraget i den samme kultur, også alle os, der arbejder i landbrugssektoren. Vi er jo alle sammen uddannet på landbrugsskolerne i den samme kultur og den samme værdiskabelse, og hvordan man laver økonomi i de her landbrugsbedrifter. Så vi kommer jo alle sammen fra det samme sted af. Og det er vel ikke særlig værdiskabende fra din side, men det er jo op til hvad kan man sige, samfundet og prøve at skabe nogle helt anden værdisæt, så du kan prøve at spille det ind også som et argument for de der, eller for hvad kan man sige, hvordan er det, vi kommer et andet sted hen, som du også ønsker jo. Jeg har bare ikke svaret på det. Nej, okay. Men så der er nogle strukturelle ting i forhold til uddannelse og for folk, samfundet den vej, for landmænd, der er mere nysgerrige på en ny måde at drive landbrug på. Og så er der noget med nogle incitamentstrukturer, der skal gøre planteavl mere profitabelt og rentabelt. Jamen jeg siger, at marginalerne er så små i dag, men selvfølgelig er der en stor værdi ude på landbrugsjordene, som alle er interesseret i. Der skal være plads til solceller og vindmøller og industri og byer og alt muligt andet, så der er jo behov for den landbrugsjord, vi har i den ene eller den anden form. Om det så skal være skov eller natur eller andet, så er landbrugsjorden jo bare presset på alle fronter, fordi der er mange, der skal bruge den til et eller andet. Ja. Og hvis incitamentstrukturerne er gode nok, vil du så være interesseret i at gå den vej? Ja, fuldstændig. Altså det er lidt tilbage til det helt basale igen. Er der en anden måde, jeg kan tjene flere penge, eller lave noget mere værdi på en anden måde? Men det er jo mere sådan, det økonomiske værdisættet skal jo også flyttes helt radikalt anderledes for langt størstedelen af hele landbruget, fordi vi er ikke inde i dit mindset endnu, men det kan vi jo komme, hvis vi bliver tvunget til det. Men så er det bare en helt anden landbrugspolitik og landbrugsstruktur, end den jeg kender til selv. Og jeg har bare desværre været i den i 60 år, så født og opvokset i det, så jeg kan ikke lige komme derhen, så bare sådan lige ved at vende hånden, og så der er jeg desværre slet ikke endnu. Men måske en dag. Ja, måske. Okay. Måske. Lad det være det sidste ord for samtalen. Tak for... Ja, selv tak, Signe. Tak for en god snak. Er det ikke det, vi siger? Jo, det er en god ret. Ja, fedt. Skal vi ikke lige lave noget mad og lige få en bid mad sammen med os? Ja. Er du frisk på det? Ja. Vi lige lave noget af det, vi har taget med hjem. Jeg håber, det gav lidt indhold. Det ved du bedre end mig. Okay. Jamen, det er også dejligt at høre jeres synspunkter i en stille og ro. Du prikker til nogle værditing, som jeg tror, vi i landbruget ikke rigtig kender til. Det var på en ordentlig måde, Signe, så det var ikke noget problem med det. Du prikker til mig, så det er også fint. Jeg er glad for det. Så det er jo... Jeg har ingen disrespekt omkring det. Det er fint, at der er nogle helt andre holdninger. Og jeg ved det jo godt fra jeres side af,